Nu har vi et par gange anvendt den her collections-klasse, og nu prøver vi at gå lidt mere i dybden med, hvad det her collections-klasse den er for en størrelse. Collections-klassen det er en klasse, som beskriver et sæt af statiske metoder, som vi kan anvende på objekter af typen collection og dens arvinger, blandt andet list. Og collections-klassen er jo specielt i, at den har de her statiske metoder, fordi det betyder, at vi laver ikke instanser af collections-klassen. Derimod så kalder vi metoderne direkte på klassen. Og de metoder, vi allerede har prøvet at kalde, det er blandt andet den her sort-metode, som tager som argument et listobjekt. Og i det tilfælde, hvor det er, at vi kalder den første sort-metode her, der kun tager et listobjekt som argument, jamen der sker der det, at vi forudsætter, at de objekter, der ligger inde i vores list, implementerer implementerer compare interfacet, og dermed altså implementerer den her compare to metode, som gør, at vi kan få sorteret vores objekter på en måde, som vi har beskrevet nede i compare to metoden. Alternativt har vi lige været igennem, det er jo det her, hvor det er sådan, at vi i stedet for at implementere det her comparable interface, jamen så implementerer vi comparator interfacet i en ekstern klasse, og så laver vi et objekt af den klasse og sender med, når det er, at vi laver et kald til vores sort metode, og på den måde kan vi anvende indholdet af vores compare metode i vores comparator objekt til at bestemme, hvilken rækkefølge vores liste den skal sorteres i. Det vil også sige, at vi kan få den samme liste med de samme objekter sorteret på forskellige måder ved at sende forskellige comparator objekter med. Derudover så har vi også nogle andre metoder i vores collections-klasse. Vi har max-metoden, som returnerer den største værdi, som den kan finde inde i en collection. Vi har også den tilsvarende eller den modsatte min-metode, som returnerer det mindste element i den collection, som ligger i det her collection-objekt, som vi sender med som parameter, når vi kalder metoden.